Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi kig på 7 mærkelige hoteller, du ikke vidste findes. Montana Magica Lodge er et unikt hotel, der befinder sig dybt inde i den chilenske regnskov, i Julio Julio Naturreservatet. Hotellet er kendt for sin utrolige arkitektur og sit eventyrlige udseende. Det er bygget som en mystisk vulkan, der ser ud til at sprøjte vand og er dækket af mos og planter. Hotellets indretning er rustik og charmerende, med træmøbler og en hyggelig atmosfære, og man kan overnatte på et af de 13 værelser. Montana Magica Lodge er et paradis for naturelskere og eventyrlystne sjæle, og fra hotellet kan man se regnskoven og bevæge sig ud i den på eventyr. Hotellet er på mange måder mere end bare et hotel. Det er nemlig en oplevelse i sig selv, der giver gæsterne muligheden for at komme væk fra hverdagens stress og jag og fordybe sig naturens skønhed. Crane Hotel Feralda er et mærkeligt hotel i Amsterdam, og det er simpelthen en kran, som er blevet ombygget til et hotel. Kran Hotellet tilbyder en unik oplevelse for deres gæster, og man kan overnatte på et af de 3 unikke værelser, der alle har deres egen stil og tema. Gæsterne kan nyde den luksuriøse komfort og stil, mens de oplever byen fra en usædvanlig vinkel med en fantastisk udsigt. Udover de fantastiske værelser er der også et hyggeligt boblebad på tagterrassen, hvor gæsterne kan slappe af og nyde udsigten. Crane Hotel Feralda er en anderledes hoteloplevelse, og det kan helt klart anbefales, hvis man ønsker at skabe uforglemmelige minder i Amsterdam. Dog Bark Park Inn er et unikt hotel beliggende i Cottonwood, Idaho, USA. Hotellet er formet som en gigantisk hund, og det er en sand hundeelskers drømmedestination. Der er sengepladser til 4 gæster, og det er derfor et perfekt og anderledes sted for en lille familie at tage hen. Uden for hotellet kan gæsterne slappe af på verandaen og nyde den smukke udsigt ud over det omkringliggende landskab. Dog Bark Park Inn er mere end bare et hotel. Det er et kunstværk og det perfekte sted for alle hundeelskere. Intel Hotels Amsterdam Zaandam er et charmerende og unikt hotel, der ligger en kort togrejse fra centrum af Amsterdam. Hotellet er kendt for sin utrolige arkitektur, der inspirerer de traditionelle hollandske huse. Hotellets facade består af en farverig og livlig samling af traditionelle hollandske huse, der er stablet oven på hinanden. Hvert hus er unikt og repræsenterer en del af den rige historie og kultur i området. Værelserne inde i hotellet er moderne indrettet, og derudover byder hotellet også på sauna, fitnesscenter og en restaurant. Der er ingen tvivl om, at det her hotel ser en smule spøjst ud, men man kan næsten kun elske, hvordan det ser ud. Er du en kat eller en hat? Uanset hvad, så husk at tjekke Tænkehatten butikken ud. Den er fyldt med seje trøjer, musemotter, klistermærker og andet sjovt. Find det hele på sjovhat.dk. Balea Lake Ice Hotel er et meget specielt og koldt hotel, for det er nemlig et hotel lavet af is i Rumænien. Hotellet er kun tilgængeligt om vinteren og er bygget helt af is og sne, hvilket skaber en magisk og eventyrlig atmosfære. Hotellet ligger ved bredden af den smukke Baleasø, og det er omgivet af fantastiske bjerge, der skaber en flot baggrund. Værelserne i ishotellet er udsmykket med fantastiske is- og sneudskæringer, samt varme soveposer og pelse på sengene. Udover at tilbyde overnatningsmuligheder, har hotellet også en isbar, hvor gæsterne kan nyde forfriskende drinks serveret i isglas. Så hvis du er til kolde eventyr og har en kærlighed til is og sne, så er det her måske hotellet for dig. STF Jumbo Stay Stockholm er et specielt og spændende hotel, og du kan finde det i Arlanda Lufthavn i Stockholm. Hotellet er indrettet i en ombygget Boeing 747 og tilbyder en uforglemmelig og anderledes oplevelse for sine gæster. Flyhotellet har flere forskellige værelser, der er smart indrettet, og det udnytter flyets rum på en kreativ måde. Udover de mange værelser er der også fællesområder, hvor man kan slappe af med de andre gæster og få en drink. Det er et hotel, der tilbyder en unik oplevelse for flyentusiaster og rejsende, der ønsker at prøve noget anderledes. Hang Nar Guesthouse, også kendt som Crazy House, er en arkitektonisk perle beliggende i Vietnam. Hotellet ligner noget fra en eventyrverden, med sin usædvanlige og fantasifulde arkitektur, der mest af alt ligner noget fra en drøm. Inde i hotellet er der en labyrint af skæve trapper, snoede gangbroer
og unikke værelser, der er inspireret af forskellige dyr og naturlige elementer. Værelserne er farverige og kunstnerisk indrettede, og tilbyder en unik oplevelse for gæsterne. Hotellet er ikke bare et sted at overnatte, for det tiltrækker nemlig turister fra hele verden, som kommer for at udforske det drømmeagtige hotel. Hotellet tilbyder nemlig en unik oplevelse for de besøgende, der ønsker at træde ind i en magisk og surrealistisk verden, hvor man kan fordybe sig i fantasien. Psst! Hvis du smider en kommentar ned i kommentarfeltet, har du muligheden for at blive dagens kommentar og komme med i næste video. Hvad venter du på? Skriv en kommentar! Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne et like og klik også rigtig gerne på subscribe-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv.